Vi skal finde renteformerne. Vi starter med K, som er slutkapital, som er startkapital K0. Ganger vi ind i parentes, ganger med parentes 1 plus R, som er rente, som er opløftet i terminer. Hvor mange gange vi gør det. Så det er ikke så svært. K0. Vi isolerer hvert emne ved at fjerne alt andet. Så for at finde K0, så tager vi K og gør det modsatte, vi gjorde før, sådan cirka. Og dividerer i stedet for at gange med parentes 1 plus R opløftet i terminer. Så fjerner vi dem. For at finde R, så skal vi have renten. Skal vi have R. Der. Så gør vi så. Så tager vi dividerer K med K0 for at få renten, stort set. Og så står vi tilbage med sådan en mærkelig sådan der rente i K0 dividerer med det her ved at bruge gang den opløftet igen. Så i stedet for modsat op potens det er roden, så tager vi og laver ind om til rod i stedet for potens, så der står K i tæller K0 i nævner gange 1 plus R. For at isolere R minuser vi. Så fjerner vi parenteserne, for det er lige meget. Og minus er 1, i stedet for at få procent, i stedet for decimaltal, som man kan se i formfremskrivning. For at finde N, det er en helt del sværere. Så har vi log, som det hedder, det logger potensen ned, så der står gange i stedet for, så man kan se her, 10 i anden, så når man bruger log, så står der 2 gange log, parentes 10. Så det gør vi her, for at fjerne, for at få den ned, for at få potenserne ned. Fordi der findes potent i K, så skal der også stå log i den, som vi har derovre. Så der står til sidst, for at isolere. Så vi har en her, der har vi ikke mere, fordi vi bruger log. Så står det hernede. Så der står log gange med der. En gange med log 1 plus R. Fordi vi vil fjerne det, så vi bare dividerer i stedet for. Det er helt lortet. Så vi isolerer R. Helt lortet på. På den måde. Det er renteformerne. Og det var det. Ja. Indekstal, det bruger man til at sammenligne udvikling i priser og værdi. Det kan være for eksempel på dagligvarer, sådan noget i Superbrugsen eller lignende. Her har jeg lavet en figur, hvor et indekstallet, det mangler at blive regnet ud her. Jeg har valgt år 2001 som basisår. Værdien den var 350 kroner i 2001, og indekstallet det er 100. Indekstallet er altid 100 på basisåret. Værdien den er 380 kroner i 2004. Så tager jeg årets værdi, det vil sige 380 kroner. Jeg dividerer det med basisårets værdi, 350 kroner. Så ganger jeg det derefter med 100, hvor jeg får indekstal 108,57 frem, som skal indsættes her. 108,57, fordi man ganger det med 100, det betyder ikke, at det er procent eller noget, fordi vi regner med indekstal.
procent, det kommer senere. Yes. Indekstal, det bruges som regel til at sammenligne en udvikling på tingene, som jeg fortalte om tidligere. Det kan fx være et supermarked. Indekstal, det kan også bruges til at finde værdien på noget, hvis man ikke har værdien, men derimod indekstallet. Det gør sådan her. Nu kan man se figuren her. 2001, det er valgt som vores basisår. Den har indeks 100. I 2007, der har vi indeks 135. Og i 2004 har vi en værdi på 380. Formen den er således hernede. Par værdi divideret med par indekstal gange med indekstallet i det ønskede år. Det ønskede år her, det er 2007. Så vi tager værdien i 2004, det vil sige 380, og dividerer det med indekstallet i 2004 også, det vil sige 109. Så ganger vi det med det ønskede, med indekstallet i det ønskede år, det vil sige 2007, og det giver en værdi på 470,64, som skal indsættes i kolonnen heroppe. Yes. Godt. Her vil jeg så lige vise lidt om, hvordan man regner med procent. For lige at gøre det kort, jamen så ser vi øverst. 70% er lige med 70 divideret med 100, det giver 0,70. Og så har vi 36% nedenunder, det er for, hvis du vil regne fra procent til decimaltal, så får du 36%, og det giver så 0,36, fordi du dividerer med 100. Og nedenunder der har vi fra decimaltal til procent, og det vil sige, altså når man skriver procenttegn, altså tilføjer det, så skal man så rykke kommet 2 pladser til højre. Det giver så 1,35 er lige med. Det vil så sige, så har jeg bare lige været doven og sige 1,35 gange 100 er lige med 135%. Ja, og hernede, der har vi så noget med noget procentdel ud af, hvor man siger 43 divideret med 112. Og der har jeg så været doven igen. Det er så lige med 0,384 er lige med 38,4%. Og det ser du så også hernede, der er det bare lige omvendt, så bliver det så bare lige en større stigning procentmæssigt. Yes, og herover der har jeg lavet noget med procent af, og det vil sige, at hvis du for eksempel vil finde 12% af 231, så siger du 0,12 gange 231 er lige med 27,72. Ja. Så er der lidt med lidt hurtig fremskrivningsfaktor, toren. Og der er der lidt, jeg kan se her, 1 plus, så har jeg så sagt 3,5. Det er så, hvis du vil lægge til heroppe, der lægger du så til, procenter til ved hjælp af fremskrivningsfaktoren, og her der trækker du så fra ved hjælp af fremskrivningsfaktoren. Så har jeg bare lige lavet et eksempel her ved en bil, hvor slutværdien er 240.000, begyndelsesværdien var 214, og det er så en stigning på 1,12. Ja, lige præcis. Ja, så. Det var det. Bum. Bum.